Hej, jeg hedder Ibi Støving, og jeg er på vej op ad Kidesvej i Vejle. Kidesvej er faktisk ret berømt. Det er en ret berømt vej, fordi det er kongeetappen i Danmark rundt, den bliver afgjort. Den her bakke, den har en stigning på 17 grader, og det er også derfor, at jeg går op ad bakken, fordi jeg simpelthen ikke er i stand til at cykle op ad den. Men det er der altså andre, der kan.